Godmorgen og rigtig glædelig jul. Velkommen til den sidste dag i min julekalender. Det er simpelthen blevet den 24. december. Og dermed så er det den sidste låge, vi kan sige, vi åbner hjemme hos mig. Det har jo været en lang og hyggelig måned, og det er også lidt mærkeligt, at jeg nu skal sidde her og indspille den sidste episode, eller det lille sidste stykke, til jer. Jeg har simpelthen bare været så glad for de hilsener, I har skrevet til mig, og jeg er super glad for, at I har været, at jeg kunne glæde jer med lidt morgenhygge i alle dagene op til jul. Og jeg er enig med jer i, at der er nogen, der har skrevet, at det bliver helt underligt, og det bliver helt tomt at skulle stå op og ikke have et lille episode, men jeg kan ikke rigtig blive ved længere, fordi hvad pokker skal jeg så blive ved med at fortælle om? Jeg har jo allerede tilbage den første adventskalender, jeg lavede jo, talt lidt om, jeg havde en drøm om, jeg kunne super godt tænke mig at oplæse sig af bøger. Og jeg pusler stadigvæk lidt med tanken om at lave et eller andet med noget oplæsning, jeg ved ikke rigtigt, og jeg skal finde ud af, hvordan man gør, og det skal foregå på et andet medie, og der er meget vej, var lige ved at sige, men lad os nu kigge på, hvad den sidste tegning er. I dag er det jo så den 24. december. Og den sidste tegning, den ser sådan her ud. Det er, hvor nu bliver kameraet lidt ved slapt her. Det er simpelthen bare en tegning af alle fire adventslys, der er tændt. Jeg har sådan set besluttet, at i dag også skal være en dag. Jeg skal lige dreje kameraet et øjeblik. Jeg skal lige have spændt den fast her. Jeg kan se, at det sidder lige lidt løst. Det kunne godt have ordnet det bedre. Sådan. Det må jeg undskylde. Det var sådan lige det der med at få tingene til at sidde ordentligt. Jeg havde egentlig besluttet, jeg synes det var så hyggeligt i går at sidde og læse op i min julebog. Og der er jo ikke så meget at fortælle om selve billedets indhold. Vi har talt om lys, og vi har talt om juledekorationer, om hjerter og alt muligt. Så jeg tænkte, jeg ville tale lidt om julens traditioner i nogle af vores nabolande. Den bog, jeg har at læse op fra, det er den samme som i går. Og der er faktisk rigtig mange lande, og jeg kan ikke tage dem alle sammen, fordi så kommer vi til at sidde her helt til påske. Og selvom man siger, at julen var til påske, så synes jeg måske nok, det er lige overkanten. Jeg tager nogle af dem. Jeg tager lige lidt sådan af det, jeg synes, der er mest relevant. Og vi starter med Sverige, det er jo et af vores nabolande. Og så gør jeg lige sådan her igen. Så kan jeg se, hvad jeg læser. Og jeg håber, at I sidder godt til rette med jeres kaffekop, tekop, hvad I nu har lyst til. Og lytter lidt til min historie. Vi kan selvfølgelig lige godt gøre, som vi gjorde til at starte med i dagens anledning. Måske lige have stativet til at stå ordentligt. Sådan her. Do it. Lad os sige skål, jeg har taget lidt med til jer i dag. Dagens anledning. Mit hoved er stadigvæk ikke helt godt, men I har med det. Skål i Bailey. Der står her, jul andre steder i Europa. Hvad gør naboerne? I Sverige, der står der her, Skåne, Halland og Blekinge har været danske landsdele længere, end de har været under den svenske krone. Af samme grund er det naturligt, at vi har en stribe juletraditioner, som enten er fælles eller har samme rødder. Især mellem Skåne og Danmark har idéer og skikke bevæget sig frit over sundet. Snart den ene vej, og snart den anden. Juletræet kom til Sverige, før det kom til Danmark. Det første udsmykkede træ i Sverige blev tændt af grevinde Vrede Spare. Det skete allerede i 1741, men først langt senere tog den almindelige svensker juletræ-traditionen til sig,
og denne gang skete det efter inspiration fra Danmark. Eller der står faktisk København. Lucia-optoget derimod har vi fået fra Sverige, og det samme gælder julebukken af halm, mens svenskerne til gengæld har fået lov til at beholde lutfisken for sig selv. Den 23. december er det opsætterkvæl i Sverige. Man er længe oppe, for træet skal pyntes, julegaverne eller juleklapperne skal pakkes ind, og der skal måske skrives gavevers til alle familiens medlemmer. I Sverige har de yderligere en tradition, som vi ikke kender her i landet. Man dypper i gryden. Når man dupper i grytan, foregår det på den måde, at man tager et stykke brød, dypper det i den gode, stærke suppe, som juleskinken står og koger mør i. Den 23. december hedder ligefrem dupperadagen. Traditionen stammer sikkert fra den tid, hvor man kun bagte få gange om året, og hvor brød derfor var tørt og skulle dyppes i vand, varm mælk eller suppe, for man kunne få det ned. At dyppe i den kraftige suppe, og især i fedtet, der læser på overfladen, var samtidig en fifi måde at snyde festens... Var samtidig en fifi måde at snyde festens strenge bestemmelser om ikke at spise kød. I Sverige kunne en mandlig risengrød ofte byde på et helt arsenal af muligheder. For uden den traditionelle manden, der forudsagde et snarligt giftermål, kunne man støde på en bittermanden, der signalerede, at man måtte henslæbe endnu et år uden kæreste. Det fulde repertoire af ting, man kunne støde på i sin grød, omfattede til lige en brun bønne, en ring og en mønt. Den brune bønne var den værste. Den betød, at man blev gift med en enkemand med 5 børn. Det var jo ikke mindst kompliceret, hvis det var en af herrerne, der fik bønnen. Ringen varslede forlovelse, og mønten naturligvis, at der kom penge til huse. Normalt var det ikke sådan, at alle tingene var i den samme grød på én gang, men et udvalg kunne man godt støde på, og selv i dag finder man ofte både den søde og den bitre mand i det samme grødfad. Svenskerne sætter lys på gravene den 24. december, og det er en skik, der også er ved at brede sig her. En anden svensk tradition, man også kan støde på i forbindelse med den danske jul, er at bage huse af brunkagedej og dekorere med glasur i flere farver. Den mest originale svenske bidrag til den almene julegastronomi er sikkert Lucia-brød eller lussebrød, der bages i smukke, runde figurer med fantasifulde navne som præstens hår, Lucia-kronen, kirkeporten eller lussekatten. Så kommer der altså en hel opskrift her. Den har vi. Det er ikke idealisk. Vi skal gennemgå den. Så står der her. Ifølge svensk tradition er julen forbi Knutstorpen. Også hos svenskerne fejrer eller kører Knud julen ud efter ramsen. Sjøgrøntedag. Knud kører julen ud. 20. dag Knud kører julen ud, står der så i parentes. Når svenskerne taler om 20. dags Knud, hænger det sammen med, at Sankt Knuds dag i den svenske almanak fra 1700, uvidst af hvilken grund, blev flyttet fra den 7. til den 13. januar. Og da folketroen nu engang havde besluttet, at Knud var den, der afsluttede julen, fik svenskerne ved den uautoriserede flytning forlænget deres juleperiode med en uges tid. Det var jo ret smart. Så tager jeg lige Norge med, for det er ikke en tekst, der fylder ret meget. Men der er både England og Finland og Frankrig, og jeg synes også, der var noget, der var Tyskland og Holland. Og ja, ved I hvad, jeg kunne simpelthen blive ved i lang, lang tid, og det skal vi ikke. Men jeg kan godt lige tage Norge med. Der er ikke stor forskel på den danske jul og julen i de øvrige skandinaviske lande. Vi har hørt sammen så længe, at vi stort set har de samme traditioner og rammer. Som svenskerne sætter også nordmændene lys på gravene den 24. december. Men hvad julemaden angår, er der større variationsmuligheder i Norge end i det øvrige Skandinavien. Det store geografiske område, som Norge dækker, betyder, at der er en naturlig forskel på, hvad man spiser i nord og hvad man holder af i sydlandet. Man strides ligefrem om, hvad der er den helt rigtige norske julemad. Om det er fisken, julepølsen, gåsen eller ribbenstegen. Selv de norske og danske traditioner minder meget om de... Nej, undskyld, den tager vi lige igen.
Selvom de norske og de danske traditioner minder meget om hinanden, kan man dog konstatere, at julekagerne eller småkagerne hedder noget helt andet hos nordmændene end hos os. I Norge går de under eksotiske betegnelser som fattigmandsbakkelse, hjortetak, goda eller mormonsen. Mest elsket er nok den norske variant af vaniljekranse. Og så er der en opskrift, som de kalder berlinerkranse, og der er i hvert fald ikke mandler i, kan jeg se her. Det er mel, melis, æg, hvedemel og smør. Tre æg koges hårde. De afkølede blommer findeles og blandes med fire rå æggeblommer og sukker. Hviderne gemmes. Smør og mel æltes ind i dejen, der stilles koldt. Derefter rulles den ud i fingertykke pølser, der formes som kranse. Kransen dyppes i æggehviden, strøs med sukker og bages gyldne. Altså, det er jo godt nok en lidt anderledes opskrift, end jeg kender. Til sidst så står der her, den 6. januar, 13 helger, tændes juletræet for sidste gang, og den norske jul er definitivt slut. Altså, det siger jo noget om, at der er jo faktisk ret store forskelle på, hvordan vi fejrer julen i Norden. Det kunne egentlig have været hyggeligt at have læst lidt mere fra bogen, og det er overhovedet ikke faldet mig ind i dagene her indtil i går, hvor jeg lige tænkte, det kunne da være hyggeligt. Ja, se, det var jo så faktisk afslutningen på vores julekalender. Så skal vi lige have det hele med her. Der er gået 24 dage, og jeg ved, fordi det har I sagt, at I har hygget jer rigtig meget med det. Og I har hygget jer lige så meget, som jeg har. Og det har simpelthen været en stor fornøjelse at vide. Nu er der kun tilbage at sige rigtig, rigtig glædelig jul. Jeg håber, I får en juleaften, som I har drømt om. Og jeg håber, at I får en jul med jeres eventuelle familier. Uden for meget ballade og drama, hvilket der jo næsten altid er, når der bliver jul. Og så håber jeg, at andestegen eller ribbenstegen, eller flæskestegen, eller gåsestegen, og hvad der ellers bliver spist, bliver perfekt, og julen og sovsen, hvad lige vil jeg sige, sovsen bliver god, og rødkålen smager, og alle de her ting. Alt i alt, så siger jeg bare tusind, tusind tak, fordi I har kigget med. Og tak for denne gang. Rigtig, rigtig glædelig jul. Hej, hej.